Alle hjem bliver mærket af tidens gang. Dørene er blevet slidte og grimme. Køkkenet er grimt og umoderne. Loftet er misfarvet, og trappen er slidt og usikker. Du har måske lyst til den store renovering, men faktisk behøver du ikke gå så drastisk til værks for at få et hjem, der føles som nyt. Løsningen er Portas. Et genialt renoveringskoncept forhandlet af Poul Rasmussen A/S. Portas er smart, fordi meget af renoveringsarbejdet foregår på vores værksted. Det betyder, at du slipper for støv og larm i dit hjem. Og så går det oven i købet hurtigt. Vi renoverer dine døre, dit køkken, loftet eller trappen på bare én dag. Det eneste du skal gøre, er at fortælle os, hvilket materiale og hvilken farve og finish du vil have. Vi har mange valgmuligheder, så du kan få det præcis som du ønsker. Derefter udfører vi selve renoveringsarbejdet, f.eks. nye køkkenlåger på vores værksted, så du slipper for støv og larm. Portas-konceptet er udviklet i Tyskland, og Poul Rasmussen A/S er den danske forhandler. Arbejdet foregår på denne måde. Du bestiller et uforpligtende konsulentbesøg og vælger i samarbejde med vores renoveringsekspert de løsninger, du ønsker. Herefter kommer vi ud til dig og foretager en grundig opmåling, så vi er sikre på, at alt passer perfekt. Herefter udfører vi størstedelen af renoveringen på vores værksted, så du slipper for støv og larm. På prbyggeri.dk kan du læse mere om de mange valgmuligheder. Du kan også læse om de erfaringer, andre har gjort sig med Portas. Når vi er færdige, kommer vi ud og monterer det hele hos dig igen. Og vupti, så har du nyrenoverede døre, et moderne køkken, et flot loft eller en nyrenoveret trappe, baseret på det du havde i forvejen, blot meget flottere. Alle Portas løsninger er af topkvalitet og holder i årevis. Portas er Europas førende inden for renovering af døre, køkkener, lofter og trapper og meget andet i hjemmet. Poul Rasmussen A/S er den danske autoriserede forhandler af Portas og har mere end 40 års erfaring med renoveringsopgaver. Vil du vide mere om Portas, så ring til os eller besøg vores hjemmeside prbyggeri.dk og læs mere om, hvordan Portas kan gøre dit hjem som nyt igen.